Det her, det er så Mirakelkirken. De er godt slidte, glatte, de srinerede. Ja. Det lyser ikke, det der er mest af. Nej, det er også ikke. Nå, får vi ved noget. Okay. No one's to work anymore.
Var det her, vi kom ned? Hvad siger du? Nej, det var ikke her, vi kom ned. Nej, vi går bare lige ud. Ja. Way out. Ja, det er nok den, der er ved at blive gravet ud, kender jeg på. Ja, det er den nok. Du kan godt prøve at gå op. Ja. Det er en guld med hvide vade. Så det er nok op til en af de andre. Ja, det tror jeg også. Ja. Altså noget af det, som, som de ikke er gravet ud endnu. Ja, men det kunne vi. Vi skal gå tilbage igen. Ja. Ja. Tænk, at dem arbejder på at grave ud. Ja. Og det er jo hård klippe, de har. Ja. Det er så meget hård at lave det. Ja. Der har også været mange mennesker. Der har det været mange om det. Ja. Det ligner sådan en kasse med sådan en rød ind i. Ja. Så det er nok den vej, man skal gå ud her. Ja, det tror jeg også. Ikke? Det står i hvert fald udgang. Ja. Jeg tror, det er nok det sted, vi godt kom ned. Så er det nok kun en stor cirkel.
trække ud til venstre. Ja, ja.